Ja, jeg smider den på YouTube. Ghost to lane. Så kan det. Goes to lane, 1 gold versus 2 silvers. Ja. Nej. Titlen det skal være Ghost to Lane, Suck on This. Nej, Ghost to lane version 2. Ja, Ghost to Lane 2.0. Nej, it goes to lane, Sharky version. Ja, Så er det jo din version, tænker jeg. og så skal man bare sidde og snakke som ham. Oh my god, I'm so good at this game. I'm so good at this game. Ja. Yeah, I was like, I don't hope I could get him, but I'm still do it. I was like, oh, what was that? But still, oh my god. Og der var han dør i en 3 mod 1 til, hvor han spiller mod en challenger. I'm a little disappointed that I died. Ja, du kan gøre noget, mand. Han er challenger, du er diamond. Har I set... Godt sprog. God Danmark. Du skal... Det, Du skal med i vores games i dag, i vores normal games. Jeg tror, du får dig vand. det var close det der. Vi må godt back. Ja, I må godt back her. Ja, det må du vel også. Ja. Ja. Nej, vi gør det. Det var sådan her mig og David brugte over 8 minutter på et game. Vi gør det fair. Daniel, Lars Jaki må ikke back. Okay. Det er fair. Se, jeg har et lille trick, jeg plejer at gøre. Det kan bare gå og blive først. Nej, gider du gå væk med dig, den busk der? Heldigvis har du ikke 2 wards. Okay. Yes. Drenge, skal jeg lige se SS? Ward. Nu er den boner på. Hvad fanden? Det kan de sgu da ikke gøre, det der. Okay, fuck mit liv. Du skal... Hey, det kan du sgu da ikke gøre, det der! Det kunne jeg se, jeg kunne. Du ser bare til, når du kommer tilbage. Jeg er tilbage. Jeg heal Jeg potion kan og ikke se bare. dig. Ja, jeg bliver også Nå, så er tower. du pussy. Han er pussy. Suck on this, bitch. Forresten, LOL, det er sådan et, strategispil, altså. Jeg skal lige have guld. Hvor- What? Jeg kan ikke skade på toweret. Jeg vidste ikke, vi må slå på tag. Vi kan bare ødelægge ham så hårdt vi kan. Så lol, det er strategispil. Yep. Daniel! Jeg ødelægger. Åh, hacker du bare? Prøv at se mine skillshots. Bum! Høja! Det var sådan det der. Hvad fanden skete der? Hvem gik? Det gjorde Magnus. Nej, Nej. hvad hedder den? Ham der, Demoduten. Kasper, han har været gået længe. Han forlod bare hele samtalen. Nå, Tak for guldet. Jeg har support altid på for at være nederen. Mere guld til mig, når jeg skal back, du ved. Ja, guld. Det var forkert. du ved godt, Lars Jaki, når det er så meget, den vi misser, så det er med vilje. Ja. Wow, Vi vandt botlane sådan her. Ja, det gør. No clue, hvordan I gjorde det. Nå, tak. I stinker. Hvordan fanden kan I vinde noget? Guld! Nej! Forced flash, Skal vi lige var. back? Ej, Skal vi lige back? Ja, Ja, vi backer lige. Flere items, du. flash. Nå, nej, du kan ikke flash dit ikon. Hvorfor kører du med det grimme ikon, Daniel? Magnus, taktik. Se, hvad jeg har købt. Jeg kan også taktik. Daniel, du skal ikke kigge på vores spil. Det er ikke særlig fucked up. jeg giver op på jer Vi vandt lidt. på det. Vi vandt botlane, så du skal tige stille. Det er et godt build. Det er fucking fucked Hvad up. har I gang? Hvad er
dit problem lige pludselig. Jeg giver op. Yes, vi har vundet. Der kan op, vi har vundet, David. Easy. Hey! Og fandme Yep, ordentligt. woman. Okay, nu ødelægger jeg det, Daniel. Det skal du... Okay, nevermind. Okay, det er derfor jeg stresser af. Og vi har mana nok til at blive heroppe for days nu. Der var en minion. Hvad? Når jeg så har dræbt en af jer, så må han ikke komme tilbage i lane, eller hvad? Jeg ved ikke, hvad synes du? Mm. Jeg er ligeglad. Altså, det er også meget lige meget. Men nu dræber vi jo sådan til dig først. Jo. Ja. Det siger politiet. Det siger Carlos, vi skal gøre. Det- Vi har lige meget farm. Ja, vi har bedre farm end ham. Hej. nej. Passer ikke. Passer i hvert fald ikke. Hej bror, mand. Okay? Løb. Jeg har dig. Jeg mener mana. Ja. Det var bare skam. Jeg sagde den der. Og jeg sagde den der også. Det er altså minions, der blokker, Daniel. Jeg er ligeglad. Du løber tilbage. Du er en pussy. Jeg løber ikke tilbage. Det kan du da se, du gør. Okay, jeg løber helt Hvem ind, ja. gik nu? Kom mod. Nej! Sådan. Nej! Kom ind ved mig! Ud back! Kom ind ved mig! Ud back! Okay, så. Jeg skal lige have Og mana. du har stadig Lige vent. healbots. Ja. Okay, ned op ad bakke. Jeps, jeg fik lige en minion. Hvad så, bror, mand? Og fik jeg lige en mere. Og en til. Og en til. Så. Sygt James. Syndra, power! Nu går jeg lige ned og dræber ham. Det er Hey. fordi, at vi er to. Ja, han må vi ikke har back. 2 liv. Han må ikke back. Nej, Jo, jeg må godt han må back ikke nu. Jo, nej. jo. Vi har 2 liv. Ja, vi har 2 liv. Ja. Det han sagde. Det er bare sådan lidt nederen at komme tilbage i level 4, ikke? Yep. Du må ikke back. Jo, jeg må. Nej. Hvis jeg har 2 liv, så må jeg godt back. Nej. Du skal holde din kæft og høre efter, hvad de voksne siger. Jeg er ældre end dig. Hvad så? De voksne. Jeg har en god combo til næste gang. Oh! Han snyder ham der. Optur. Og jeg går til at kunne cooldown alt muligt. Oh my god, jeg troede, det var den forkerte. Oh. Jeg
Jeg troede, du stod over i den anden side. Tak. Oh! Det er godt. Det er meget på et ku. Ja. Oh my Du god. på, Daniel. Jeg er inde Nå i ja, den du bus, står der, inde i en busk igen. Nej, Jo, du gør. jeg kan ikke. Jeg er lidt bange for, hvilken busk du står i. Den anden. Ja, du står fandme i den anden. Nick. Hvem vil dø af jer først? Magnus bestemmer. Magnus, bare dig. Okay, Jeg har mistet liv. jeg stemmer for, at Jack vil dø først. Det, hey. Det kan jeg ikke faktisk. Det var dumt, så. En af jer. Hvem vil dø først? Hvem vil dø først? Så kom, så kom. Nej, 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 nej. Oh my god, det gjorde du lige. Det er dræb. Jeg skal væk, man. Jeg kommer stadig i det der bolde. Skal du være med det der? Okay, kom herop. Kom herind. Læg. Kom herind. Du må ikke baghuske det. Hvad? Jo, jeg må godt back. Nej, du må ikke. De bagger heller ikke. Hvad? Det var lidt dumt sagt, jeg lige baggede. Det er lige meget. Han har 2 kills. Jeg har lige opgraderet min skjolddagen. Optur. Har du ikke ultit? Jo. Fyr det ind i hovedet på ham. Nej. Hvad med Han må nej? kun én død. Han må kun få 1 død. Gik din fløjte ind? Ja. Jeg tror Din godt, seng, du... eller Wow, du var så close. Hvad? Din seng nu. Nej, jeg tror godt, du vil have mig ind til, når der er. Jeg vidste ikke. Hello, housekeeping. Jeg ramte dig stadig godt. Tak. Jeg skulle lige have noget liv der. Ja, du må så med, kan jeg se. You stuck to hit. Hvorfor starter du ham ikke bare? Stun ham, jeg kan snære ham, det er det. Han kan stadigvæk godt gøre noget. Dræb ham nu bare. Jeg dør. Du kan godt. Ignite den to. Woo! Nej. Jeg vandt! Jeg vandt! Jeg vandt! Nej. Jo. Vi har 70 liv. Ja, hvad? Ja, flere liv. Ja. Nu skal du ikke blive en for næsvis, vel? Vi er stadig foran. Vi er stadig foran. Du må ikke baghuske det. Jo, jeg må godt back, når jeg slår jer begge ihjel. Nej, Jo. ikke Jo. du er så langt foran. Nej, Jo. nej. Jo. Kan du fucking høre efter, eller hvad? Kan du høre efter? Jamen, jeg er ældst. Jeg er el. Jeg er Lad ældst. mig lukke røven. Ja, Magnus er ældst, han bestemmer. Jeg er ældre end Magnus. Har du en? Hvor gammel er du? Ældre end dig. Hvor gammel er han? 20. Er han 20? Nej, jeg er 70. Okay. I får test til mig, så... Okay, nej, never mind. Jeg er 510, så... Ja, grib den der. Åh.
Det er heller ikke fair. Du vælger noob champ. Ja. Det gjorde jeg. Det gjorde jeg fuck mit liv, hvad jeg lavede. Hov. Prøv at lade være med at gemme dig bag mine, så skal vi se om du kan noget. Det var igen der bag mine. Det var da bare the worst try for at bruge til. Ja, du skal sgu ikke tænke der, hva'? Daniel, kunne du ikke stil? Okay. Prøv at se, nu tror jeg, han er gået ind i busken. Det er du også. Nej. Jo. Nej. Jo. Spørg så Magnus. Magnus er gået ind i busken. Nej, det er han faktisk ikke. Jeg tror, han lyver. Oh my god. Ah! Jeg har 7 liv endnu. Back er der bare nu i stedet for. Nej, Altså. hvor blev du af? Der. Oh my god! Du skal ikke sige, at jeg ikke skal back. Du skal ikke back. For så backer jeg. Dan, bare rolig, jeg giver dig movement speed på ud. Prøv at se, taberen han køber Er der fucking lige movement? forløb. Ja, hvad? Så fik du lige movement speed der, var. Overhovedet ikke. Hvad med at komme ud og hjælpe mig? Det må jeg jo ikke, jeg er død 3 gange nu. Jeg er lige glad. Du har 7 liv. Okay, jeg har lige wasted mit ultimate før nok. Fuck du den videre. Vi kan også tage en ny champs, så kan vi tage lidt, der kan skade i stedet for. Den er Prøv at se, kaskade. så er du pust. Gemmer sig bag minions, så kaster min egen efter mig. Tro mig, det vi har taget, det kan sætte mig også skade. Altså, jeg vil råde dig til at mande spilshield dig selv. Hvad der? Han må ikke bagpus det. Så skal du ikke bestemme, jeg backer nu. Det må du ikke, så snyder du. Nej. Er vi ikke enige, Nej. Magnus? Nej! Jeg vil bare lige have dig til at rykke dig lige, fordi vi har smidt skjold. Sådan er pis. Kan vi ikke? Okay, du må ikke gemme dig bag minions mere. Hvad fanden? Hey, jeg stopper tower! I har snydt, I har tabt, I har snydt. Det sagde Daniel, vi godt måtte. Nå, så går jeg og sætter. Hvad må han hvad? Slå på tower. Han må ikke. Prøv at skade i stedet for. Ja, det gør han sgu også. Ja. Hvad bruger du flash for? Fordi han kan stadigvæk skyde sin satans bold ud i hovedet på mig. Han er da ikke en skid ham. Han er bare sådan en lille pussy, der tror, han kan købe heal potions. Jeg tror han kan. Du får det bare til at lyde som om det er en vild fantasi. Du skal ikke skyde på det tårn! Hey, hvad fanden? Du skal ikke skyde på det tårn! Jeg kan ikke engang bevæge mig. Så. Okay, fuck it, det er lige der, hvor du var ved at back, eller hvad? Ja? Jeg skulle til at back et skud på ham. Du skal ikke... Hvad sagde jeg til dig? Gem dig bag de minions der. Kan du komme ud? Jeg er væk. Løb. Rip. Kom selv! Jeg siger det, der er godt nok til at gå i seng. Ja, okay, godnat. Vi vandt, fordi vi skal derned. Ja, Ja, hvad? Jeg har 7 kills.
Ved du hvad, du skal bare lukke rør, vi vandt. Nej, Så spil mod os igen så. ja, altså, jeg hopper ind til Monika nu, tror jeg. Se så pussy. Ved du hvad, du skal jeg hjælpe dig. Jeg kan ikke engang. Må du fjerne ham? Er du her? Ja, Forlad ham. Hvordan? hvad? Hvad fanden er det? Er du stadig inde i gamingen? Ja. Det er jeg ikke. Så har vi vundet. Hvorfor? Du var den sidste, der levede. Ja. Nå, Nå. Vi har vundet. Fedt. Kom tilbage på samme tid i morgen og prøv igen, som du kan vinde. det er Jon. Easy. Vi snakkes senere, dreng. Ja, vi ses. Ja, hey. Halløj, smukke. Hej, trætte, dejlige Moni. Er du træt? Hvad? Nå. Har du lyst til at lave noget? Og du spørger sikkert så som hvad? Jeg kan ikke høre dig. Du ligner mig. Halløj.